står herude langs vandet i det, der er kaldt århundrede storm. Som man sagtens kan se, så hvis man kigger ud over vandet, hvis man kan det, så der røg hatten. Ja, det var den, jeg havde på det, til min konfirmation. Men som vi kigger ud over vandet, kan man jo tydeligt se, at der er jo ekstreme bølger. De stammer helt over, der er vel 50 meter over hinanden. Der skal ikke meget fodfæste her. Vi har lige hørt i radioen blandt andet, at Storebæltsbroen bliver lukket. Så, men bare ikke man blæser fuldstændig væk her midt i orkanens øje. Men Storebæltsbroen skulle blive lukket. Det sidste nye er, at for lige inden vi startede optagelserne, kom der en valgplakat flyvende forbi. Det var Lars Løkke, og der undrer man så lidt, for han plejer at flyve på første klasse. Der var ikke meget over det. Så, men... Der kommer... Jeg kan lige få lige at vide, hvor til telegram. Lige et øjeblik. Det forlyder, at det er helt galt ved Næstved Zoologisk Have. Et hegn er væltet, indtil flere dyr er sluppet ud. Det er alligevel ikke helt... Det er ikke helt godt. Vi må se, hvad der foregår. Men slut her fra optagelserne Rasmus Terkelsen midt i orkanens øje.